I hele sit 3 år lange liv har Emily aldrig siddet, gået, kravlet, holdt sit eget glas eller sagt så meget som et enkelt ord. Emily har nemlig ingen ord. Hun har i ordets bedste forstand været fuldstændig hjælpeløs, siden hun blev født med navlestrengen snoet 2 gange rundt om halsen. Emily blev født slap og livløs på Holbæk sygehus. Først efter 6 minutter fik lægerne liv i den lille krop, og Emily blev lagt i kuvøse. Den anden morgen, der bliver vi vækket af en sygeplejerske, der kommer ind kl. 5 om morgenen og siger, at vi skal skynde os ned på neonatal, fordi Emily får nogle rigtig, rigtig grimme kramper, og de er ikke helt sikre på, at hun vil klare den. Så de har tilkaldt præsten også, fordi de vil foreslå kraftigt, at vi laver en nøddåb på hende. Der når jeg ikke rigtig at tænke noget, jeg synker bare simpelthen sammen. Det er nok noget af det værste, jeg nogensinde har oplevet i mit liv, altså. Vi var sikre på, at den eneste grund til, at vi døbte hende, det var, for så kunne der stå et navn på gravstenen, ikke også? Men Emily snyder døden, og efter flere måneder kan parret tage hende med hjem. Det er vel nok først, da der sådan går det første halvårs tid, hvor hun ikke rigtig har lært at kravle og sådan noget. Det er sådan rigtig går op for os måske, at der er nok et eller andet her, der ikke er, som det skal være. Ja, der er jo nu 9 måneder gammel, der får hun så diagnosen spastisk lammelse. Nej. Hej, lille skat. Det Emily kan, det er meget begrænset. Hun kan give udtryk for, om hun synes noget er godt eller ikke er godt. Om hun kan give udtryk for ja og nej på hendes egen måde. Det sker primært med ansigtsmimik. Skal vi ringe til nogen? Hvad? Skal vi sige hallo? Så skal vi ringe til hunden. Men der er flere sorte skyer i horisonten for Emily. Fordi hendes krop er så passiv og bevæger sig for lidt, har hun meget nemt ved at få lungebetændelser. Alene i år har Emily været syg af lungebetændelse 8 gange. Hvis det fortsætter, vil Emily efter al sandsynlighed ikke blive mere end 10 år gammel, fordi hun på et tidspunkt vil blive immun over for medicinen. Måtte vi ikke sætte hende ned på gulvet? Måtte far ikke sætte den ned på gulvet? Far, tage den op igen. Men nu har familien fået et nyt håb. Flere børn med spastisk lammelse har gjort store fremskridt ved hjælp af stamcellebehandling. Det fandt Emilys forældre ud af en dag, da de sidder og ser et amerikansk tv-program. Vi gik ind på nettet og fandt ud af, hvad voksenstamceller hed på engelsk og sådan noget, og så fik den på Google, så den ikke kunne holde mere. Og der rent tilfældigt fandt vi et center i Tyskland, som lige var gået i gang med den samme type behandling. Vi fik så fat i det tyske center og skrev til dem. Men behandlingen er dyr, så nu forsøger familien at samle penge ind. Emily har fået sin egen Facebook-profil, og på bare 6 måneder har hun fået 12.000 fans, og der er allerede gået over 50.000 kroner ind på en lukket konto. Det er halvdelen af, hvad der er brug for. Jamen, det er helt vildt. Altså, at man kan bruge et medie til at skabe så meget opmærksomhed, det er simpelthen uforståeligt selv for vores generation. Det var min mor, der havde læst det forkert der. Det vil hun snakke, ikke? Det er ikke sådan noget opløftethed, altså, at man ved, at folk, der bor i Fredericia, folk, der bor i Sverige, at de sender penge til Emily, fordi de synes, at hun skal have den chance. Det rører os virkelig meget som forældre, og det giver jo også et stort løft, ikke også? Målet med stamcellebehandlingen er først og fremmest at give Emily mere styrke og gøre hende mere mobil, så hun ikke bliver ramt af de alvorlige lungebetændelser. Du vil altid gøre det optimale for dit barn. Selvfølgelig inden for de risikorammer, der nu er, men risikoen for, at der sker en komplikation på selvindgrebet, er betydeligt mindre end den levetid, Emily er tilbage.